Hej jordtegn. Øh, jeg havde lige lidt ekstra tid, så derfor øh, synes jeg lige, at du skulle have nogle kort for, øh, for mig måned. Øhm, og jordtegn det er Jomfru Tyr og Stenbog Til dig der skulle være i tvivl om det Men lad os skynde os komme i gang For det her det bliver en kort video øhm, Jeg har selvfølgelig trukket nogle kort Og det første kort du har fået Det er syv stave Og syv stave handler om at føle sig trukket op I et hjørne øh, Du føler dig øh, på, på pinebænken Der er nogen der, der anklager dig øh, du, øh, du er i hvert fald I forsvarsposition og du, du er i gang med at, at vifte folk af, af pinden Fordi du føler dig uretfærdigt behandlet så, så tænk over hvordan det ligesom passer ind i dit liv Og, og hvad det egentlig gør ved, ved dig og dit indre Sætter du dig øh, på den flade Og lader folk behandle dig dårligt Eller eller får du ligesom sadlet om Fordi det næste kort det handler om øh, at, øh, at, at, at det her det her det skal høre op. Det, det, kan, ikke, det kan ikke fortsætte øh, på den her måde. Så uanset øh, hvad eller hvem, der, der gør, at du, øh, du bliver trukket op i, en, øh, i hjørnet, så, øh, så har du fået døden med det formål, at nu skal det altså slut. Det skal høre op, at folk de behandler dig på den her måde. Det skal høre op af det, der foregår på din arbejdsplads, eller med veninden, eller din kæreste, eller din kammerat, eller hvad, hvad, hvordan søren det nu passer ind i dit liv. Øh, døden kommer, fordi at, at, at det her, det skal, det skal slutte. Den dårlige behandling, den skal ophøre. Øhm, og, øh, og, og, og døden kommer ligesom at skære igennem. Vi har, øh, vi har tråden her, der kun lige holder øh, hånd og båndet. Så, så nu kommer der altså til at ske en forandring. Nu kommer der til at ske noget nyt, og det er så fedt, for du trænger virkelig, virkelig til det. Nu kan du for endelig, endelig kan du få lukket den her dør og få åbnet døren her træde ud i det her nye univers. Men hvad er det så, der skal ske? Fordi du har fået to, øh, to stave, og to stave, det handler jo om at træffe et valg. Vi har øh, øh, heksen, der står og kigger ind i krystalkuglen, eller, eller globussen, om du vil, for at finde ud af, hvilken retning, øh, hvilken retning du skal. Øh, og det har jeg så trukket et ekstra kort på, for ligesom at finde ud af, hvad er det for en retning, du skal. Men fordi I er forskellige derude, så, øh, så er det... Det, så er det forskelligt, hvilken øh, situation, men du står altså på en skillevej. Øh, skal, du, øh, skal du gå fremad? Skal du gå til siden? En ting er i hvert fald sikkert, du skal ikke blive der, hvor du er på nuværende tidspunkt. Der skal ske noget nyt, og det skal gå, det skal gå stærkt. Og, og manden på kortet her, øh, han vælger at slå plat eller, øh, eller krone for ligesom at komme frem til hans beslutning, fordi han har svært ved at træffe den her beslutning selv. Så, så hvad, er det? hvad er det, der skal ske af ændring i dit liv? Øh, og hvordan, øh, hvordan gør du? Mås, måske er det lige præcis det, du skal slå plat eller krone for at, øh, at komme videre. Du er i hvert fald nødt til at tage nogle chancer for, for noget nyt, det skal der ske, og, øh, og så, øh, så har jeg selvfølgelig trukket nogle hjælpekort, for det gør jeg jo altid, og du har fået det light, og det light det handler om, at øh, øh, trække vejret, Øh, nyd hvad der sker her og nu Og ikke være så meget oppe i hovedet Så øh, øh, kig dig omkring sæt, sæt pris på de mennesker der er omkring dig øh, Der er så mange velsignelser I dit liv Og du er sådan en fantastisk menneske øh, Og du fortjener ikke at blive behandlet På den her måde Så, øh, så få skåret igennem Og, og, få, og øh, få afsluttet det her kapitel Fordi, øh, fordi du fortjener det, be det bedste Og i hele den her udvikling der vil du altså vokse, fordi du har fået growth. Så du vil altså vokse i hele den her øh, øh, udvikling, og det er forskelligt for jer alt efter, hvor I befinder jer i jeres liv, øh, og hvilken alder I har, hvor hurtigt det her går. Så det, for nogle øh, det, er det allerede sket, og for, og for andre der er det noget, der kommer til at ske her i maj måned, men for andre kommer det altså først til at ske øh, hen over sommeren. Så øh, jeg håber, det giver mening øh, for dig, kære jordtegn. Ha' nu en helt igennem fantastisk maj måned. Hvis du har brug for afklaring med nogle ting i dit liv, så kontakt mig. Jeg er altid velkommen, eller I, du er altid velkommen til en, en læsning. Om ikke andet, så skræddersyrer jeg noget til dig og dit behov. Så lad mig høre, hvad du har brug for, og ellers fantastisk sommer. Det er jo dejligt med noget solskin. Vi ses i den nye måned, juni måned. Hej!